Højre 5. 200. Højre 5. Går i venstre. 3 plus. Op i huset. 200. Top 5. Ja, 200. Top 5. 100. Og det begynder at gå nedad. Højre 5. 100. Venstre 5. 300. Top højre 4. Op på toppen. Op højre 4 plus. 400. Top 3. Chikanestart højre. 200. Top 5. 160. Højre 5. 80. Højre 4 plus. 200. Venstre 2 plus. Ikke skære. 200. 200 var det. Top højre 5. 100. Højre 5. 160. Højre 3. Og det begynder at gå nedad. 60. Venstre 5. 100. Venstre 5. Går i højre 3. Udskær. Går i venstre 4. Minus. 60. Venstre 5. Går i højre 5. 100. Venstre 5. 100. Venstre 4. Minus. Går i højre 4. 100. Venstre 4 minus. Højre 5. 60. Venstre 5. 100. Venstre 5. 160. Højre 5. 100. Og derefter kommer der en venstre 2. Venstre 5. Går i top 5. 60. Højre 3. Lukker op til 2. 60. Venstre 5. 100. Højre 5. 160. Venstre 4 plus. Langt op i lille skov. 60. Højre 4. 60. Top venstre 5. 200. Højre 3 plus. Gennem siloen. Går i venstre 5. Langt. 80. Top 5. Venstre 3 plus. Op i skiltene. 100. Højre 5, 80. Højre 5, 80. Venstre 4 minus. Går i højre 4 langt. Går i venstre 5. 80. Top højre 4. 100. Venstre 5, langt. Ned i stillebenene. Går i højre 4 minus. Der lukker en smule. 100. Venstre 4 plus. Går i venstre 4 plus. 100. Går i venstre 5. 100. 200. Højre 5. Går i venstre 3 plus. 200. Top 5. 100. Højre 5. 100. Venstre 5. 300. Top højre 4 plus. Op på top. 400. Top 2. Chikane. Start højre. 200. Top 5. 160. Højre 5. 80. Venstre 4 plus. 200. Venstre 2 plus. 200. Ikke skære. Top højre 5. Der er 200. Top højre 5. 100. Højre 5. 100. Højre 3. 60. Venstre 5. 100. Venstre 5. Går i højre 3 plus. Går i venstre 4 minus. 60. Venstre 5. Går i højre 5. 100. Venstre 5. 100. Venstre 4 minus. Går i højre 4. 100. Venstre 4 minus. 60. Højre 5. 60. Venstre 5. 100. Venstre 5. 160. Højre 5. Skær. 100. Venstre 2. Venstre 5. Går i top 5. 100. Højre 3. Lukker op i 2. Der var 60. 60. Venstre 5. 100. Højre 5. 160.
venstre 4 plus lang op i din skov. 60. Højre 4. 60. Top venstre 5. 200. Højre 3 plus her nede i siloen. Går i venstre 5 lang. 80. Top 5. 80. Venstre 3 plus op i skiltene. Højre 5, 80. Højre 5, 80. Venstre 4 minus. Lukker. Går i højre 4 langt. Går i venstre 5, 80. Top højre 4, 100. Venstre 5. Lang, lang, lang. Går i højre 4 minus. Er det en. Den lukker en lille smule. 100. Venstre 4 plus. Går i venstre 4 plus. 100. Venstre 5 ved start. 200. Højre 5. Går i venstre 3 plus. 200. Top 5. 100. Højre 5. Og det begynder at gå nedad. 100. Venstre 5. 300. Top højre 4 plus. Op på top. 400. Chikane, start højre. 200. Top 560. Højre 580. Venstre 4 plus. 200. Venstre 2 plus. Nede ved skiltet. Indeskær. 200. Top højre 5. 100. Højre 5. 160. Højre 3, og det begynder at gå ned af 60. Venstre 5. 100. Venstre 5. Går i højre 3 plus. Går i venstre 4 minus. 60. Venstre 5. Går i højre 5. 100. Venstre 5. 100. Venstre 4 minus. Går i højre 4. 100. Venstre 4 minus. 60, højre 5, 60, venstre 5, 100, venstre 5, 160, højre 5, skær, 100, og en højre 2 den her gang mod mål. Højre 2, mod mål.